at forestillingen i aften, den hedder sød musik. Det er der en helt særlig grund til. Jeg tror måske, at Karsten har gennemskuddet min skide om det. Nej, ikke så god til at holde med mig. Jeg havde lige håbet på at have en mikrofon, men jeg har altså ikke. Så I må lige være over med mig, fordi jeg vil gerne fortælle jer, hvorfor vores forestilling i aften er sød musik. Der er ro i mit hoved, uden overskud til noget. Bare et sort hul i min mave, som sprutter fyre.